Kaizen, det er små løbende forbedringer. Det er det, denne her tavle det understøtter. Det skaber medarbejdermotivation, det løser problemer, og det gør arbejdet lettere. På Kaizen-tavlemødet arbejder vi med idéer fra medarbejderne, og det er langt bedre at gøre det fysisk, end at gøre det online. Af en lille virksomhed, så placer tavlen for eksempel i frokoststuen. Af en større virksomhed, så placer tavlen i eget område, for eksempel i produktionen eller i et kontormiljø, afhængig af, hvor I arbejder. Det, der er vigtigt, det er, at det er et synligt sted, hvor I alle sammen kan se den. Lad os nu sige, at vi har fået et forslag fra en medarbejder. Så skal vi afgøre, om det er noget, at vi vil arbejde videre med. Hvis det er noget, der har en stor effekt og en lille indsats, så er det et grønt quick hit. Det modsatte, det er et rødt no-go. Det afviser vi, men husk altid en begrundelse. Hvis det er noget, vi vil arbejde videre med, så flytter vi forslaget over i plan. På tavlemødet aftaler vi, hvem der skal arbejde videre med forbedringen, og vi aftaler en deadline. Så længe at vi er i planfasen, så arbejder vi med at analysere ideen. På næste tavlemøde flytter vi vores forslag over i do, hvis vi er færdige i planfasen. Nu arbejder vi videre med forbedringen. På næste tavlemøde flytter vi forbedringen over i check. Og i checkfasen, der arbejder vi med at indsamle data, fordi vi vil godt finde ud af, om forbedringen skaber reel værdi. På næste tavlemøde, der kigger vi på, hvad data rent faktisk viser. Er det bedre nu, end før vi indførte forbedringen, så flytter vi vores forbedring over i act, og det er her, vi arbejder med at standardisere løsningen og sikre, at alle arbejder efter den nye standard. På næste tavlemøde flytter vi vores forbedring ned i afsluttet, hvis vores standard er indført, og alle arbejder efter den fremadrettet. Måske skulle du også have sådan en Kaizen-tavle i dit team. Du får dine medarbejdere til at tage ansvar, og I udvikler jeres samarbejde i teamet. I får bedre arbejdsgange, og I får gladere kunder. Og stressniveauet, det falder, for efterhånden forsvinder problemerne som dug for solen, og performance stiger, fordi I er begyndt at arbejde med Kaizen på en struktureret måde.